Så er vi ved at være klar igen til noget mere. Det er så 2 andre teams nu, vi skal have. Det er Team Swag og Team 2. Team 2, ja. Vi nåede simpelthen ikke at få fat i, hvad fanden det var, de lige hed. Det skal vi nok finde ud af til. Det finder vi ud af. Det er ikke noget, hvor vi... Men lad os se, der kommer i bands nu. Igen. Vi er over bracket, så vi har ikke, vi er ikke klar, og de 2 har ikke mødt hinanden før. De har ikke mødt hinanden før. De burde ikke at være klar over, hvad hinanden som de sidder og spiller. Så forvent lidt igen de klassiske bands. Irene er stærk, Aya er stærk, Kassadin er stærk. Det kan være selvfølgelig, at de har set nogle af de andre games, vi også har castet. Blandt vi har castet Team Swag før. Ja. Det kan, hvis de andet team har fulgt med, så har de set, okay, det gør de. Lad os prøve at se, hvad vi kan gøre ved det her. Nu ved jeg jo, at vi har Hercules. Han er jo blevet kaldt en rigtig god Lee Sin. Også Gripex. Så det kan være, at vi får lov at se noget rigtig vildt Lee Sin play her. Hercules er en af de spillere, som rent faktisk har været på e-sportscenen. Han er god gamle dage, han spillede for hold, der hed CDA, som har været rigtig god dansk. Tog sådan en pause efterfølgende, men har hele tiden konstant ligget der er lidt master-spiller, og er en spiller, der er rigtig god mekanisk. Ja. Så det er helt sikkert en, vi vil holde øje med, netop fordi vi kender ham. Og han kender også de andre spillere, han spiller sammen med. Det er nogle tidligere klassekammerater eller et eller andet, ja. som består af det her Swag-hold. Og vi kan se, at de har tagsen, Swag. Så de har prøvet at spille før, og det virkede også sidste spil, vi så det, som om de havde prøvet det før. Rigtig. Det bliver rigtig spændende at se, hvad det er, vi ser fra de forskellige. Hercules er ikke... han valgte ikke lige siden sidst, han spillede jo. Men lad os nu se. Det kan jo være, at... vi ved ikke, hvad der kommer til at ske her. Vi ser en Nita top. Indtil videre i hvert fald er hun top. Og der kom lige senden. Jeg glæder mig. Nu bliver det spændende. Nu kan vi... Også fordi, at... de champions, der er valgt nu, der er valgt 2 typiske junglers. Måske faktisk 3 typiske junglers på det hold. Lidt Lee og Hecarim. Ja. Så der er nogen, der skal fordele til lane. Jeg tror, det bliver lidt Lee midt AP. En Nita midt AP? Ja, det kan jeg forestille mig. Og så højst sandsynligt Hecarim eller Lee sin top. Hecarim top? Altså, Hecarim er en stærk top. Han er, vi sad og så nogle streams før, hvor vi så en Hecarim, som spillede jo rigtig godt. Han kan blive rigtig træt top. Han er også en meget stærk jungler. Måske ikke lige så stærk som sidste sæson, eller? Jeg vil sige, han er stærk lige nu. Han er lige på vippen til at være i toppen. Hecarim har helt sikkert stadig sin forte. Han får sin Trinity Force og et jungle item. Så har han sindssygt meget burst damage. Han er rigtig god til at gange på utraditionelle måder. Komme ind bag turrets og blive tanky. Så han er rigtig god til han er faktisk rigtig god til at skubbe folk væk. Hvis han kommer ind bagved, bruger sit ult, så er de lige pludselig ikke under tower mere. Det samme kan Lee Sin gøre. Også damage outputtet. Sheen, som sagt, i Trinity Force. Den movement speed, han kom med, mobility boost, ghost måske, og fuld hammer ind i en lane. Han kan hurtigt komme hen til en AD carry og næsten one-shot ham med det burst, han har sammen med. Kan du måske lige hive lidt der på? Skal jeg? Ja, sådan der. Okay. Det var jeg selv lige at holde øje med chatten også. Ja, det er godt. Nu kom du ud af den. Men jo, det bliver nok top, og jo, en stærk top-laner. Hans eneste ulempe, det er, at mange af hans abilities, de kommer til at pushe hans lane. Så hvis hans modstander er klar over, at man bare spiller det passive over for ham, så kan Hecarim komme til at pushe sin lane så meget, at han bliver modtagelig over for ganks. Og al hans mobility er baseret på movement speed. Så bliver han CC'et, så har han altså problemer. Så jeg fik lige at vide, hvad det andet team det hedder nu. Alright. Skal jeg lige se, om jeg kan finde rundt i det her. Så hedder de ikke Team 2 mere, nemlig. Det tror jeg, de vil være glade for. Guitar. Yes, sir. Sådan så skulle det også være ændret, så det ikke er Team 2 mere. Det er Guitar. Det er tysk for bedre. Guitar. Ja. Vi har... altså, Darius top. Jeg har spillet en del top, og jeg har altid spillet Wukong, Fiora og Darius. Og jeg ved, at en Fiora mod en Darius, det er oppe bakke. Han er sådan en bully i lane. Det der, hans spin, hans bleed, han gør generelt ondt. Ja.
Han er en champion, der er en god brawler, det vil sige, at han er god 1 mod 1. Han er rigtig god til at trade med folk. Og det kan han sagtens med Hecarim. Han har den her fantastiske mulighed for at stack de her bleeds hele tiden. Og har utrolig meget burst af, men så snart han rammer level 6. Ser ud til, at han vælger teleport, og hans kit, det er virkelig funktionelt med Ignite'en. Så det kunne man måske overveje. Man vælger altså TP'en rent teammæssigt for at kunne have mulighed for at hjælpe på objekter senere hen i gamet. Men ja, det bliver helt sikkert en spændende lane deroppe, fordi at det er lidt hit and miss champions. Darius har sine svagheder, men jeg tror ikke, de svagheder de er for Hecarim, så han kan. Jeg tror sagtens, Darius kan duellere deroppe. Det kunne være rigtig spændende at se. Vi har en volleybær også her, jungle. Noget man ikke så tit ser mere. Det er også en meget spændende pick. Det kunne også være en af de der niche picks, vi snakker om. Nu ved vi ikke, hvor gode de er, dem her. Altså, det er jo bare en bracket, der er blevet sat sammen af de folk, der er her. Det gør I også til MPF. Ja, lige præcis. Det kan være meget random. Det kan være bronze mod Masters. Det kan være Masters. Ja. Det kan blive rigtig, rigtig spændende. Men endnu, det er sådan lidt et niche pick. Det er lidt... volleybær ser man ikke så tit. Nej. Det andet hold har valgt nogle heroes, men altså, det er meta-orienteret. Vi har også en Leona jo på det andet hold. En Wayne Leona er også en super træls kombo. Wayne, som også kan være så træls. Hvis hun først lige får de første 2 kills på dig, så skal du arbejde for at komme tilbage igen. Ja. Wayne er jo en hyper carry. Får hun momentum, så bliver hun stoppelig, og Leona er god til at sætte kills op for en Wayne. Har mulighed for at initiate, så Wayne får det plads og den frihed, hun skal bruge. Kan de koordinere det med et initiate for Leona, efterfulgt af condemn for Vayne, så har de altså rigtig meget burst potentiale. Dog, Wayne er ikke super stærk early game. Det er svært for Wayne, og man ser typisk en Wayne komme de her 10-20-30 CS bagud. Det er naturligt, men hun kan så komme tilbage, når hun får 2-3 items. Og så rigtig, rigtig stærk. Hvad siger vi til, hvis vi nu tager rød hold her, vi har faktisk, hvis de får et rigtig godt engage, Darius hopper ind og grabber et par stykker, så ser vi Orianna-bolden. Ult derfra, så har vi også en volleybær, som kan gå ind og fire her lige de der 3 sekunder. Hvis de kan få lov til det sammen med Leonas Sunflare, hvor hvis Wayne lige har fået et kills eller 2, så har vi altså en ret god kombo lige her. Det kan også være det, de gik ud efter. Det andet hold har ikke som sådan en kombo. Ikke på samme måde i hvert fald. Deres er lidt mere måske assassin-orienteret. Ja. De sender en assassin. Nidlia for den sags skyld en assassin. Og Thresh passer godt sammen med assassin, fordi der er mulighed for at hook folk, lukke en enkelt person ned, og så kan de gå efter det. Death sentence der, det kan være rigtig, rigtig træls for den hold, og især for sådan en som Wayne, hvis hun bliver grabbed et par gange i starten, så det er ikke sjovt mere. Og det er lidt det er 2 forskellige strategier, der bliver lagt. Der er teamfight-orienteret, og der er den her poke-assassin-kombination. Men jeg synes stadigvæk, at fordelen ligger til Bloodhound. Jeg synes stadig, det ligger til Swag. Det er fordi, de har stærkere picks generelt, når vi kigger ned over linjen. Det er svært at lave den her teamfight mod et hold, vi ved, der er rigtig godt. Så som det ser ud lige nu på papiret i hvert fald, så tror jeg, at Swag kommer bedst ud af den her. Fordi de har svært ved at få fat i Ezreal for eksempel. De har svært ved at få fat i Lee også sindssygt svært at få fat i. Rigtig svært. Men de har så heller ikke, altså der er lige Darius grab, ellers så har de faktisk ikke noget, som kan gå ind og få fat i dem her. De har måske Leonas ult, de har måske, så det sagde man godt nok, så skal du godt nok, så er der en eller anden, der skal sove, hvis det er sådan, det skal ske, eller måske være lidt ude af den, eller taget, det ved jeg ikke lige. Hvis vi kigger på de her borders her, så kunne det godt blive en spændende kamp. Ja, der er jo markant forskel i, vi har rent plat diamond borders, men en enkelt diamond-spiller fra modstanderholdet, og det er på Wayne, som højst sandsynligt skal være den bærende faktor. Som kan være den der hyper carry, helt vildt. Så har vi altså volleybær gold. Det kan være det et niche pick. Det kan være, at han har spillet det her 500-600 spil. Det er lidt et mærkeligt pick til en jungle. Det ser vi ikke meget. Det er sjældent, vi ser det. Lad os nu se. Det kan være, at han bare er steamroller. Det vil sige, at man så har spillet 6.000 game på volleybær, det er stadig været skraldet i mine øjne. Jeg er helt ærlig. Jeg synes ikke, volleybær er god jungle. Han har ikke god clear speed. Han har nogle middelmodige gangs. Og han kan komme hurtigt. Han kan komme rigtig hurtigt ud fra en bush. Lige pludselig, og måske flip der og så fire der. Men det kræver, at du ligesom får fat i de her gutter her i tide, og det skal være en lille smule tidligt. Men lad os nu se. Han har jo skin, så skin to win. Skin to win.
Hvad sætter du dine penge på? Din virtuelle Min virtuelle 100 kroner her. Altså nu kender jeg jo Hercules. Og jeg har set Team Swag. De spiller rigtig godt. Okay. Jeg har ikke set det andet spil herfra, men de er jo stadigvæk higher bracket. Ja, alright. Og de har altså en... Der bliver lige pausespillet her. Ja. Nå, jamen vi kan prøve at åbne den der. Ja, det er højst sandsynligt en mindre ting. Det er jo til lag, man sidder ikke derhjemme i sin egen stue og sådan noget, så der er sådan nogle små ting som, min mus virker ikke, eller Teamspeak lagger. Headset eller alt det her. Så vi ser de samme problemer, vi sidder og har, kan de sagtens sidde her. Det kan være, der er en, der kommer til at træde over en ledning, eller en, der kommer til at miste et strømstik, eller der er slukket på en kontakt, eller en eller anden, der er disconnected. Det kan være, vi ved ikke, hvad der sker. Måske får vi noget information. Jeg trykker på 5 minutter. Sådan der. Så er musikken stoppet. Vi kan faktisk lige prøve, vi spørger lige kød her. Et minuts pause indtil videre. Det er rigtig spændende pause. Jeg har ikke set det her særligt tit. Nej. I havde ingen pauser i går, eller hvad? Nej, der var ingen pauser i går. Okay. Altså, du vil sige, så har vi været heldige. Fapping time. Fapping time. Det er derfor, man ikke tænder chatten på streamen. Ja, det er derfor, man ikke tænder chatten på streamen. Okay. Alright. Ingen brugbar information der i hvert fald. Nej, ingen. Men ja, jeg vil sige, hvis det her er den første pause, der har været, så har det været en flydende turnering. Det, altså, de her game crew her, det er, så vidt jeg har forstået på det første gang, de prøver at gøre det. Vi kom med idéen, Graphics. Skal vi ikke prøve at shoutcaste? Det kunne være rigtig sjovt at prøve. Jeg havde ikke prøvet det før. Graphics han har prøvet det på sin egen kanal et par gange, men aldrig ud over folk, som vi sidder og gør det nu her. Du har prøvet det et par gange? Ja, 20, 50, 100 mange gange. Det er lige min anden gang. Og man kan jo næsten ikke høre forskel på, hvem der har prøvet det mest. Helt ærligt, drenge. Det er naturtalent, jeg sidder med. Rigtig. Det lader til, at vi går i gang igen nu her. Vi ved ikke, hvad der sker. Jo. Okay. Vi fik ikke rigtig noget at vide der. Det jeg var ved at sige, det var, game crewet, de gør altså, hvad de kan for at få det her op at stå. De har kørt flydende. Selvfølgelig er der det der med, okay, folk skal sove. De havde planlagt at starte turneringen klokken 10. Ja. Det er meget tidligt på et lag, især på anden dagen. Folk er mega smadret til sidst. Det er den her dag, de kan få lov at sove længe. Nu er der en hel dag her igen her, så folk vil måske gerne være lidt friske. Men det har kørt rigtig smooth. Shout out til Gamecrew, de gør det fandme godt, og de har sørget rigtig godt for os når vi sidder og caster. De ved, hvad de laver, kan man sige. Og hvis de ikke gør det, så løs de problemer, vi har. De problemer, vi har kommet med, dem har de løst. Nice. Og det er jo det, der gør, altså det er jo de der tandhjul bag turneringen, man sjældent ser. Nu altså, er det bare en røvturnering, man ved ikke helt hvorfor, og det er tit sådan nogle admin-ting, der er på sat. Nu skal jeg passe på, jeg vil bare lige have den der væk. Starter vi lige sådan der. Alright, lad os se, hvad der kommer til at ske. Ikke rigtig nogen invade som sådan. De har set lige send. Og dog. Og han står faktisk direkte på en trinket ward. Han står faktisk direkte over på en trinket, som så forsvandt nu. Han kommer til at starte rød, og han kommer til at starte med et enkelt skud, men han får altså besøg. Volibear vil ind og conteste. Det kan han altså gøre nu, og Hercules, han skal finde en måde at komme væk herfra nu. Jeg tror, han er nødt til at brænde Flash. Hvis han kan få lov at gå herfra. Forsøger, og Flash over, men han misser sin Q, og det betyder, at han ikke har den burst damage, der skal til. Han misser rød buff, og det er lidt katastrofalt for Hercules. Det giver ham en forfærdelig start i starten. Det var et chanceplay. Helt vildt. YOLO. Og nu vi sidder rundt skyerne, så skal han ikke... Og han fik faktisk også sin smite ned, men der var bare ikke, den var ikke langt nok nede simpelthen. Nej, han misser sin Resonating Strike, betydende at han ikke har den burst damage, han har forventet. Volibear kunne smite efterfølgende. Og han er nødt til at gå forbi blå buff, men bare tænke, god. Og han får stadigvæk level 2 på ulvene, men han skal til at back tidligere. Og det betyder nok, at på hans første back, der får han ikke noget jungle item. Så det her, det var nemt level 1 for Volibear. Ikke nødt til at bruge nogle pots. Det eneste, han skulle gøre, det var at trykke på F. Det kan også være, altså nu har vi snakket om, Volibear er ikke et pick, du ville vælge. Det her, det kan være, det er det, der skal til. Ja. Der var chancespiller lige. Volibear foran nu. Det kan være, at vi lige pludselig ser en Volibear, som faktisk kan komme i spil. Selvom det havde vi ikke regnet med, at vi sad og snakkede om før, at det kan være det her niche-pick. Det kan også bare være, at det er en spiller, som ikke har prøvet jungle så meget. Ja,
det synes jeg at sige. Men man skal ikke passe på. Vi har måske kåret dem lidt til favoritter. De har måske også mentalt kåret sig selv til favoritter. Og det skal de passe på med det der med det klassiske, ikke undervurdere sin modstander. Helt sikkert. Hvis de begynder at undervurdere de her dyvtager, især Wayne, som vi jo så havde den her border her, så kommer de altså i problemer. Ja. Vi ser en rigtig stor trade i toppen. Men igen, masser af sustain, specielt fra Hecarim. Så indtil videre, han kom godt ud af det, selvom han har taget lidt ekstra damage. Så rent damage-mæssigt er der lidt mere fra Darius, netop på grund af den her Dawn's Blade. Vil du starte som Darius? Jeg vil altid købe shield. Fordi jeg har det sådan, Darius, han skal bare have masse HP, så kan han være i lane næsten for evigt. Han er en bully, så han kan sørge for, at hvis du bliver ved med at presse tilbage, du har så meget liv, du faktisk kan blive stående deroppe, og måske presse ham tilbage endnu en gang, fordi at du har det der en lille smule ekstra life gen der. Jeg vil altid købe shield til ham. Ja. Altså, shield er bare omdiskuteret lige for tiden, og det er nok en af de mindste brugte. Rigtig god hook. Jeg tror ikke, han har lyst til at reinitiate, netop fordi det vil være ind under turret, men stadigvæk en god trade for deres vedkommende for. Lille smule sen shield. Ja. Den der lane, den skulle have været nede lige 5 sekunder før. Men rigtig godt hooket. Og det er det, vi gerne vil se ved Thresh. De der gode death sentence, det er altså make it or break it. Vi har faktisk en level 3 lige siden nu, og en level 3 Volibear. Alright. Han er kommet efter det. Så. Og på vej til hans første gank, eller et invade. Han ved godt, som Lee Sin er han typisk stærkere end Volibear. Han har netop fået en ny rød buff, og Volibears er netop løbet ud, så... Og det sådan nogle ting er højt klart, det ved han. Han styr på timer og sådan nogle ting, og det gør også, at han ved, at han kan gå ind og lave de her trades. Så ikke noget problem med at invade. Det skal han faktisk gøre som Lee Sin, fordi han er så stærk early game. Han skal ind og have nogle deep wall til. Hvis de møder hinanden, så er det svært for Volibear at lave et rigtig godt trade. Vi kan også se i toppen her, Hecarim med sin Crystalline Flask er fuld HP, og Darius han bliver nødt til snart at gøre et eller andet, enten B, og for at køre en eller anden form for item, så han har lidt at gøre med. Ind under tower, tager rigtig meget damage. Crazy horse. Feed the horse, nam nam. Hvad med midten? Nu har vi en Nita og Janna midt her. Ja, Nidalee har rigtig meget burst damage, for hun ramt spyden og har mulighed for at hoppe ind, men shield kan mitigate en del af det. Det er faktisk et super fedt initiate. Exhaust efterfølgende, det er meget damage det her. Rigtig meget damage. Condemn og poppet Silver Charge var så ikke nok til at få killet. Meget tæt på at... kan ikke have meget tilbage. Nødt til at bakke ud, så fin kombination dernede. Det var den forkerte hook. Lige præcis. Death Sentence på Leona. Men rigtig godt tænkt af Leona. Hold da op. Den der, hun lige smider afsted og kommer faktisk ned på Ezreal og får ham stunnet. Godt spillet af Leona. Og det må Thresh ikke. Han må ikke initiate på Leona som support. Ej. Det giver Vayne så meget pusterum, at hun lige pludselig får frit spil ved morgen. Men ja, midlanen er der spændende, men vi har ikke set meget til den. Netop fordi det er lidt en farmfest. Nidalee forsøger at initiate, men shield for Janna, det plejer så vidt. En Volibear, der er bot. Der er ikke nogen af det se. Nej, ikke så meget hen der for hans vedkommende. De to jungles har begge to baggy. Lidt forskellige smag. Volibear har valgt den med slow. Forståeligt nok. Hans abilities er movement speed baseret, så får han fange nogen, så skal han altså have den slow her. Han får faktisk rigtig godt catch her. Og lige præcis spørger, og han har ingen anelse om, at de på den side. Han misser sin Resonating Strike, og den passive for Volibear er aktiv nu, for regenet en del. Men ja, Hercules endnu en gang ikke helt on point. Ikke helt, den skal fandme ramme. Hvis den havde ramt, så kunne det være, at vi havde set first kill. Nu er vi altså 7 minutter og 20 sekunder i det her spil. Der har ikke været et eneste kill endnu. De begynder at contest dragen her. Blå hold er de der 500-600 guld foran. Det havde vi også lidt forventet. Vi havde lidt forventet, at de har haft nogle flere games. De ved, hvordan man farmer. Ser vi en hook her? Vi ser en hook. Death Sentence på det helt rigtige tidspunkt. Det var first blood. First blood til Hercules. Og tilbage til dragen. Og grunden til den her drage, den var så den, vi fik op, det var, at Henning på toppen, Henning Hecarim, TP'er i bunden, og de lige pludselig var den ekstra mand, hvor Darius så vælger at blive, så det er der, han skal hente noget CS, måske noget turn damage. Han får bare indhentet CS i stedet for, han er stadigvæk 5 CS bagud, så en god beslutning for Hecarim at vælge at få den her tidlige drage.
Drag giver ikke så meget i starten. De får selvfølgelig de her ekstra procent AD og AP, men... Dragen er vigtig i starten. Altså, den er ikke så vigtig, som den er late game, men det kræver, at du har taget dem i starten, før den bliver vigtig i late game, jo. Det er en investering. Det er det, og det var en rigtig god investering her, fordi det var så nemt lige at hoppe ind, og så lige tage den, og han TP'er ned, og han er faktisk oppe i sin lane, for Darius er. Og det undrer mig lidt, Volibear vælger at hænge ud omkring. Han ved godt, han er ikke super stærk i starten. Fresh er en kæmpe trussel for ham. Ja, altså han havde nok ikke lagt mærke. Det ved jeg ikke, om han stod jo i bussen. Jeg så ikke, om der var warded. Hvis der ikke var warded, så er det ikke sikkert, at han havde set, at Ezreal og Hakerim stod derinde. Det kan være, at han bare havde set Thresh. Alright, First Blood og First Dragon giver også en lille gulddifference, men igen... 1500 guld. De tjente 1000 på det der lille trick, de lavede. En god investering. Og nu har vi jo så også, faktisk en level 6 lige sendt mod en level 5 Volibear. Ja. Han burde være tæt på. Lad os lige kigge. Kun 25% XP bare. Så han er så faldet en lille smule bagud. Hercules i mellemtiden. En lille smule indsigt ind i midten. Og her kommer Henning altså. Han kunne følge op. Og vender der sig på Volibear. Hercules ryger her, men det kunne meget vel være urintrollen. Det bliver kørt over. Urintrollen. Det er det, man udtaler et navn. Man læser det og siger det højt, og så fatter man det, hvad man lige har sagt. Urintrollen Volibear. Urintrollen Volibear. Han forsøger at komme ind og assistere ind i midten. Altså splitsekund for sent. Og jeg tror ikke, han har spottet Hecarim. Men så Hercules, han landede faktisk i sin kugle den her gang. Og et velkoordineret gang. Vidste han lige var ramt level 6. Ward jump ind over fra Ravesack og kunne hurtigt sørge for, at Orianna ikke havde trygheden til deres tårn, da hun sparkede ud af rækken der. Så. Vi så faktisk også, altså det var jo ultet fra Orianna, der jeg ved ikke, om det var med til at hive Lee en lille smule tilbage, så han tog et ekstra tower hit. Ja. Så Volibear havde chancen for at samle det her kill op med et enkelt auto attack. Det kunne have haft noget at sige. Jeg lagde ikke mærke til, om det var noget, men hun smed i hvert fald sit ult der. Det skulle hun også forsøge på, men det ændrer ikke på, at situationen helt klart var bedst for Swag. De står også godt i det lige nu. Alle deres lanes er godt med. Nidalee blandt andet med 2 kills og en double buff efter det her i midten. Har færdiggjort Sheen. Mobility burde ske hende ikke super meget i lanen som sådan, men det kan være, at hun forsøger at roam lidt mere nu. Nu ser vi også en Darius, det jeg snakkede om. Giants build, noget armor mod den her Hecarim her. Det skal altså til. Gang. Hercules. Kombinationen er perfekt. Ja. Og Shockwave endnu en gang brugt, men misser altså desværre. Det var lidt lige meget lige der. Vi ser en Wayne og Leona, der faktisk er på vej op i midt nu. Jeg ved ikke, hun burde have set det. Der er en ward der. Ja, vel altså stille og roligt. Hun er super mobil. Også mobility boot selvfølgelig, men lige igennem det her buske. Ikke rigtig nogen mulighed for at jagte hende. Så det er altså et helt roam fra botten op til midten, uden at få noget af det. Nej, det gjorde vi ikke. Jeg tror godt, han kunne. Skal selvfølgelig passe på den her burst damage, som vi snakker om. Hecarim var altså også på vej til B. Okay. Hvad med Seasen? Hvordan ser det ud? Er det som vi har forventet? Wayne er ikke 20-30 vævet, som du snakkede om. Det kan være den her hypercarry, som rød hold har brugt. Et flag, der kommer ind der, og et ult. Og det er så fordi, at Henning endnu en gang på besøg. Rigtig godt death sentence efterfølgende. Og endnu et kill indkasseret. Og jeg tror også, at Landbo han får problemer her. Godt play. Og, der var sgu til at flash. Ja. Hun havde faktisk flash lige præcis. Flash op nu! Flash nåede lige præcis ikke at komme op. Jeg vil godt have set et enkelt kill der til Ezreal. Det kunne være rart for ham. Han har valgt et lidt mere late game orienteret build, netop fordi han har bygget Manamørn med det samme. Og det er også det, der har gjort, at han ikke har den der føring i CS som forventet. Fordi han ikke har valgt så meget på early game. Men han havde indkasseret et kill her måske. Så kunne han måske tage lidt mere kontrol over lanen og prøve at lukke lidt ned for Wayne. Men igen, har ikke fået noget kill. Er 15 CS bagud nu på grund af det her. Og Ezreal har altså 3 assists. Så. De er 5.500 guld for nu efter 30 minutter. Det er 6-1. Det ser godt ud. Det gør det virkelig endnu en gang. Solo Q i store problemer. Ja. Forsøger med Shockwave igen, men splitsekund for sent. Og han rammer faktisk ikke med sit Q igen. Hvis der er nogen, der så det. Det er der ændrer sig til, at vi var fanboys til, at vi sidder og kolder ham op. Jamen, det bliver vi nødt til. Du påpeger alle fejlene. Det er så nemt at sidde her på sin kaffe-trone. Ja, det går
opmærksom på, at du missede den der CS. Men jo, jeg synes, det har været et godt camp i midlane. Det har de... Ser vi et flip her? Jeg tror ikke, han når det. Lige præcis. Og Henning en lille bitte problemer. Flash er har ikke ultimate, så vælger Flash i stedet for. Bliver hævet ind endnu en gang, men kan så gå til sit eget turret. Nu er så kommer der lige der er rigtig meget damage. En auto-attack får det faktisk ikke. Nu skal altså Henning ind i stedet for Flash over den anden boost. Det her det er super, super kaotisk. Rammer Resident Strike, og det virkelig betyder noget. Jeg tror altså ikke, Henning han kommer væk fra den her. Og hvem bliver den her 1v1? Det går Hercules. Endnu en gang Resonating Strike. Double kill til Herc der. Rigtig godt. Ind i busken. Han kan altså ikke se noget i den busk der. Han rammer det der. Det han gør der, det var den der Q ind i busken i blind. Det var vildt. Eller heldigt. Jeg vil sige, rødt hold vil mene, det var heldigt. Rødt hold vil mene, det var heldigt. Hercules vil nok sige... Every day I'm shuffling. Og det her, altså status PT var lidt som forventet. De har de stærke lane picks. De har de stærke champions, som er fokuseret på det her, de her gangs, de her assassinates og lane phase og sådan ting. Vi har ikke rigtig set nogle teamfights endnu, og det er jo der, de ligesom shiner gutter. Så fordi de ikke har haft teamfights endnu, så har de altså ikke kunne vise, hvad de er værd. Forsøger at fange det lige igen, men... det er sneaky det her af Maxi. Og der er sådan noget at gå ind på den her. Det er køligt, men han har så rigtig god backup. Og her kommer Hercules endnu en gang. Han er ikke sourced, men har stadigvæk damage nok til at lukke den. Landbo er slået efterfølgende. Og her kommer Henning. Double kill endnu en gang til Hercules. Han er så 7-1 lige nu. Har fået et fantastisk early mid-game. Og Dragen er live, så Dragen er live, den skal de ned og conteste. De har også lige pinget den. De ved godt, de skal der ned nu her. Den er lige sendt 7-1. Det er træls. Ja, det er godt jysk. Det er træls. Han bliver altså en lille smule træls. Hvis på et eller andet tidspunkt... ja, eller faktisk ikke på et eller andet tidspunkt. Han er faktisk træls nu. Ja. Han har det gank, han har lavet på Ariana nu. Jeg tror, han har gjort det 3 gange, hvor han hopper ind fra bussen, sparker hende væk fra toweren. Nidalee går bare ham. Vi ser her vandkanden på vej ind på en... smeltet. Helt sikkert. Maxilol kan han følge op på den her. Kan han altså. Har altså en rigtig god range. Endnu en gang Shockwave. Der er ikke noget condemn dog ind i væggen på Maxi. Keynote holder sig på afstand. Han ved godt, at han ikke skal conteste. Han er henholdsvis 2 og 4 levels bagud de 2 spillere, der står for. Ja. Og Hercules hoppede faktisk ud af Orianes ult der. Ja, han virker on point i dag. Og det må man sige. Som sagt. Men de har også en Ezreal her som en 0-0-3. Altså der er ingen kills til Ezreal. Det betyder måske ikke så meget her, når de er 13-2-16 minutter inde i spillet, og de har altså en gold lead nu på over 10.000. Nej, Ezreal han hyggefarmer i bunden, sørger for hele tiden, at den lane egentlig er pushet op, så den er beskæftiget, og han bliver ved med at indkassere mere og mere farm. Nu begynder vi at se forskellen. Nu er han også... CS. Han er ikke den største trussel lige nu, men altså, som han bare passivt spiller nu, så er han en sikkerhedsventil stiller hen for at være en carry for holdet. Men lige nu er det altså ikke ham, der er i fokus som sådan. Vil vi gerne se Bacon, The Swag og The Dragon Killers op det game? Hvad skal rødt hold gøre, tror du? Hvad rødt hold skal gøre lige nu, det ved jeg ikke. Altså, den eneste, der faktisk har fået kill, det er jo Volibear. Jeg tror, de bliver nødt til at gå ud og få noget mere vision. De skal ud og prøve at se, om de ikke kan finde et pick et eller andet sted. Toppen vil være godt, fordi Darius har faktisk været top under hele gamet, tror jeg. Og Darius skal grab ham, måske smide en Volibear ind. Han har 2 kills, han kan i hvert fald gøre noget damage. Vi så ham op top, hvor han fik et kill mere. De skal begynde at lede efter de her single picks et eller andet sted i junglen. Ja, eller måske prøve en reel teamfight, fordi de har jo som sagt det, vi snakkede om, Leona Initiate, som forsøgt der. Men, og igen, Orianna Ultimate, men de har altså ikke haft mulighed for at have de her teamfights, og nu prøver de altså virkelig at lede efter dem. Tager rigtig, rigtig meget poke i mellemtiden. Lige pludselig er det på halv OP. Hercules forsøger at komme ind på Darius. For ham dog sparket væk, og det har altså givet Wayne en del frihed nu her. Har indkasseret de første par kills, men lige pludselig står hun altså alene efter triple kill fra Maxilol. Ser ud til at afslutte den her quadra til Maxi. Og Ace det er første ace. Tror du, det var med vilje, han sparkede Darius væk? Det kunne sagtens være. Han gik i hvert fald efter det her indsæk, og han fik delt teamfighten nok op til,
at de kunne fokusere på de 2 første, og så derefter tage de 3 næste. Hvorfor valgte han Darius? Var det med vilje, han gik efter Darius, eller tror du, han gik efter Wayne egentlig og ramte det? Jeg tror, han gik efter Wayne, men hun netop det, der popper hendes ultimate tumbler, så var usynlig, så havde ikke den vision, der skulle til. Vælger derfor at sprede teamfighten. Darius, han skal op i frontlinen. Han skal op og tanke en smule og give noget damage. Det fik han altså ikke lov til på grund af Lee Sin her. Spawn timers er korte, så de formår at komme hen og besvare den her inhibitor. Det er meget tidligt i gamet. Det er 18 minutter og 30 inde i spillet, at de faktisk har en Hackerem! Kommer Jordan ind i 4 spillere! Det er altså 3 mod 5 nu. 3 mod 4. Ja, folk begynder at tilslutte sig. Maxwell har rigtig meget skade. Kan han hoppe på den her? Vælger altså at bakke stille og roligt ud. Flash her fra Ezreal. Vil altså rigtig gerne have sit kill. Han har netop ikke fået endnu. Men det betyder altså, at han koster... han koster altså hans eget liv, men... han køber tiden til, og hvis vi skal rose ham lidt, køber tiden til, de kan få den her inhibitor. Helt sikkert. Men han var lidt en greedy. Ja. Det skal man også være, og du kan godt tillade dig i sådan et spil som det her at være en lille smule greedy. Ja, fordi 17.000 guld, 16, 15.500 guld. Noget af den stil. Det er utrolig meget efter 19 minutter. Det er næsten 1000 guld i minuttet, de har formået at indkassere. De har altså også en nitter her. Ingen engang 20 minutter gået, næsten 200 CS. Ja. Det er rigtig godt spillet. Ja. Og de har været meget mere ude i lane. De har fået mere CS, men de har altså også fået rigtig mange flere levels. Bare her, jungleren er 2 levels over Keynote. Keynote forsøger at finde en måde at conteste på. Misser godt nok Resonating Strike her, men er altså virkelig, virkelig low dernede. Han er ned igennem minion waves. Jeg tror ikke, han kan komme væk. Hercules har så meget mobility. Misser igen. Men, misser igen. Han har altid smite finish. Hercules. Det her det kunne faktisk være spændende. Nødsat til at flash der og sikre sig. Det var meget godt, han havde flash. Han kan tydeligvis ikke ramme sit kur. Du bliver nødt til at grille ham efter kampen. Ja. Oh my god, og se det er tanken på holdet. Ja. Hvor hurtigt han bliver slettet. Flasher faktisk, men vi det så ud som om han nåede at flash faktisk. Det gjorde han også. Ezreal 2 killet. Ja, okay. Ezreal der 2 killet. Ja. Jeg så det som Henning. Hesten Henning, der ikke fik killet. Og faktisk proxy farm fra Ezreal her, som Volibear kan ikke gøre noget. Nej. De er denied alt lige nu. De er for squishy. De er under XP. De har ikke nok items. Og lige nu bliver alle deres outer turret pushed. Hercules tager den alene i bunden, mens det øverste ryger, så 7-0 i turrets indtil videre også. Altså Team Swag, det må man sige, de har selvom junglen missede i starten, så kom Hercules godt efter det. Han har ikke været bagud i level, han har til gengæld været meget foran i level. Lige pludselig, vi har en level 12 mod en level 9 jungle. Ja, og der er også en stor forskel på CS. 85 CS til Lee Sin, og kun 34 til Volibear. En stor forskel, og det gør også, at det game det er relativt kort i forhold til hvad. Jeg synes en lille smule, at gamet minder om det, vi så i sidste gang, men den her gang er vi med et hold at gøre, der godt kan formå at push, der godt kan finde noget at afslutte ting. Det sidste spil kunne lige så godt have set sådan her ud. Godt får hun det sidste kill, det gjorde altså. Dobbelt kill til Nita der, og så et ekstra kill til Hercules, og det er hvis endte her, det var aced 21,5 minut. Inde i spillet, det så godt ud. Det var et rigtig godt spillet, og vi så Hercules, som gik 9-2 med en hel masse perfekt udførte gangs på midt. Selvom han kom så langt bag, som du nævnte, formåede han altså at specielt carry midlanen 12-0 lidt lige. Helt sikkert Hercules skyld, og det formår altså at give dem den her formidable sejr. Jeg tror, det er en best of 3. Det tror jeg også, der. Vi kan få lov at se dem igen, men jeg tror, vi kan få lov at se dem igen. Ja. Nu må vi lige se, om der lige går 5 minutter en gang mere. Og salen klapper nu, fordi at, de kan se, at kampen er færdig. Rigtig godt spillet af Team Swag. Det var en rigtig god kamp, faktisk. Helt sikkert. Helt sikkert. Og skal vi bette lidt? Ja, okay. Vores virtuelle penge her. Jeg vandt 100 virtuelle. Det er rigtigt. Jeg vandt 100 virtuelle kroner. Det må vi lige afregne på et eller andet tidspunkt. Skal vi se. Nå, der kom den. Vi har simpelthen de der lige, som holdt derop, hun har. Det havde jeg faktisk ikke regnet med. Så blev vi invited til en her. Da vi kom til midgamet, formåede hun hele tiden at stå og lægge de her spyd ind, når de der pushes og turrets. Og det, hun rammer rigtig mange af dem og fortsætter modstanderholdet retur, så naturligt så med de der 500. Ja, de vil meget hurtigt blive rigtig, rigtig meget skadet. Ja.
Alright, boys. Jeg synes, om vi så spot bliver invited til den næste game. Spillerne skal selvfølgelig lige være klar igen. De har selvfølgelig lige et par minutter til et holdmøde. Er det lige... Det er i hvert fald en pause for mit vedkommende. Ja, det er det også. Vi holder lige 5 minutters pause her. Og så vender vi tilbage med faktisk Team Swag mod næste game. Jeg ved ikke, hvem det er, de skal møde. Altså, jeg tror, det er BO3. Jeg kan se, at Keynote bliver invited igen fra modstanderholdet, så det er så... Okay, så det er bedst ud af 3 her. Betyder noget, der skal 2 sejre til. Skal vi inden vi går her, Bans, skal vi bette, hvis vi nu siger, hvis du rammer 2 eller 3 ud af 6, ja. 3 Bans, du hvis du starter. Okay. Lige siden. Nitte lige. Altså, jeg har lyst til at sige Hickory, men jeg tror altså ikke, at... men de to er jeg enig i, og så hvis man skal være sikker, så kan man sige Rek'Sai. Altså, her har man rimelig sikker på at blive sikker. Ja, men den er også god. Han bliver... Ja, jeg ved ikke, hvis de... Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, fordi vi er på livestream, og kampen er ikke begyndt endnu. Du vil ikke sige for meget. Jeg ved, hvad nogle af dem rigtig godt kan lide at spille. Så der er 5 minutters pause. Vi mødes her kl. 17.05 igen. Svært at skrive, for du taler fra, men uden at sige noget. Jeg har en grimmer side, men han er lige gået. Helt seriøst, folk snakker, men du lytter ikke til spil for galleriet. Jeg ved, at du kan se det, og jeg kunne sidde på en bar fyldt med kvinder, og stadig kun vente på, at du ringer. Så sig mig, hvor det lige var. Jeg skulle finde en grund til ikke at blive her, når du smiler. Du gør mig helt, ja du gør. Kunne aldrig bede dig om mere. Bare se, hvor perfekt du er. Du gør mig helt, ja du gør. Kunne aldrig bede dig om mere. Bare se, hvor perfekt du er. Så hvis der er noget, må du sige det til mig. Hvis jeg kan være løsningen på dine problemer. Jeg mener, du er den eneste, der rigtig kan se mig. Når kameraet blænder, folk griner, og spotlightet det skinner. Har dig jeg ikke brug for her, for vi to kunne gøre det større end livet selv. Er der for dig også, når situationen er speciel? For det må være svært at hoppe ud af en hummer i høj hæl. Fra bilen til lobbyen til suite. Du kan få alting lige som du kan lide dem. Og fuck om resten af verden, de ser ned på mig. Om de overhovedet giver en skid for mig. Hiver mig i ærmet og vil have mit nummer. De kan stille sig i køen og trække et. For alt de får er et nik og et blik, der langt væk. Kan ikke sige noget, du ikke allerede har hørt. Men hey, ingen har ment det som mig før. Du gør mig helt, ja du gør. Kunne aldrig bede dig om mere. Bare se, hvor perfekt du er. Du gør mig helt, ja du gør. Kunne aldrig bede dig om mere. Bare se, hvor perfekt du er. Du lagde hånden på panden af mig, mens du roligt sagde, du ikke ville fanden tage mig. Så jeg kunne sagtens tage det værste, den her verden har at give mig. Bare så længe du er der til at gribe mig. Du hjælper mere end min psykiater. Er helt blændet af alt, hvad der ligger bag dig. Og du gav mig roen til at blive ham, der uden at virke skam kunne smile hver dagen, selvom alting faldt sammen. Gør mig trykker ind i 9 miller. Deres anti-psyk-piller og liv som en spiller. Ser verden ligesom jeg gør. Så du gør mig helt og lidt større. Du gør mig helt, ja du gør. Kunne aldrig bede dig om mere. Bare se hvor perfekt du er. Du gør mig helt, ja du gør. Kunne aldrig bede dig om mere. Bare se hvor perfekt du er. Nobody but you. I'm never confused. Hey, but I'm so used to being used.
So you don't pay it, don't pay it. No mind hunt. We live in no lies. Hey, hey, you're my favorite kind of night. So I love when you call unexpected. 'Cause I hate when the moment's expected. So I'ma care for you. I'ma care for you. Yeah. 'Cause girl, you're perfect. You're always worth it. And you deserve it. Right, det ser ud som om, vi snart er klar. Brixen er lige på toilet. Det skal passes. Men som sagt, kampen vi lige så, det er Upper Bracket Final. Det betyder, at der er Grand Final efterfølgende. Vinderne her går i Grand Final og spiller altså om første præmie. Taberne her ryger i Lower Bracket og skal spille det, der hedder Consolidation Final. Det er deres sidste chance for at komme op og spille i Grand Final. Hvis jeg har lyst til at se brackets og præmier og alle de her ting, så er der så inde på www.lanfesten.dk. Og i samme stil, nu hvor vi har lidt pause, så bare fyr nogle spørgsmål i chatten, hvis I har det til mig eller Brixen, så skal jeg nok lige sætte den videre til ham, når han kommer igen. Vi skal godt sidde og være interaktive. Men ja, som sagt, det er Gutter mod Swag igen, hvor Swag altså har 1-0 føring. Er du challenger jernskaf? Det er jeg langt fra. Jeg har guld 3, guld 2, et eller andet. Jeg har godt fundet at kigge på folk, men jeg er ikke så god til at spille selv. Så jeg er guld 2. Det er sådan lidt, når man er 27, så har man mekaniske evner som en, ved ikke, som en snegl. Jeg er så langsom til at trykke på knapperne. Hvorfor streamer du ikke mere? Jeg tager lidt en pause. Jeg bor et sted lige nu, hvor jeg har rigtig dårligt internet. Det er også grunden. Men så er det fedt at prøve at komme på besøg hos de store drenge en gang imellem. Hvem har det pæneste skæg? Jeg synes, skægkvaliteten til det event her, den er eddermame høj. Det kører vi. Jeg synes, folk har god skæg i gamer-communityet. Så jeg svarer, det bliver et spørgsmål i mellemtiden. Hvad er din yndlingsenergidrik? Jeg drikker aldrig rigtig energidrik. Ja, jeg har så faktisk ikke mere. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Jeg gør, når det er sådan, at det er, når det er lagen, så kan jeg sgu ikke lade være. Og det er også meget, så det er meget rart, især når man sidder og laver sådan noget her, når vi skal sidde her i et par timer, og have noget og sidde og sutte i, især energidrik, fordi at man kan godt blive, nu er vi meget hype omkring det, og det er pisse sjovt at sidde her, jeg er helt vild med det, men det er altså lige, man skal lige have det der ekstra kick. Men skål på det. Ja, skål. Men grøn monster, det er drikken, det er bryggen. Det er spørg Kasper. Så drikker det. Ja. En mand, der ved, hvad han vil have. Det er jo 3 bedst skæg. Jeg tror,
tror, du har haft 2 år mere til at gro dit. Så jeg ligger mig lidt ned på siden. Et spørgsmål om... det er et spørgsmål til lektion. Jeg har faktisk lige... Jeg har faktisk lige fået trimmet mit. Og vi er klar, kan jeg lige skrive her. Du har bare bromseikoner og hele linjen. Alright. For jernskaftets mik til at være højere, kan du lige ind til kæften der? Sådan der. Stærkt. Sådan der. Nu kan det være, at du er lidt højere. Men det er altså fordi, hvis vi skruer meget mere op for jernskaftens mikrofon, så når jeg sidder og snakker, så går jeg lidt for meget i din mikrofon. Ja. Og det er jo et Sennheiser headset, du sidder med. Fantastisk headset. Og måske også lidt halvpeberet. 1300. Ja, det er lidt et dyrt headset. Men Casters vigtigste redskab. Jamen, jeg er fuldstændig enig. Det er første gang, jeg prøver det. Det er faktisk ikke engang mit eget headset, jeg sidder med, fordi mit eget headset, det er et trådløst headset. Du har lånt Avium? Ja, jeg har lånt mit Avium, sådan som i går. Så. Det er en bedste ud af 3, vi har gang i her, og der ser vi så lige Sin, Nita. Og så ingen af de andre faktisk, vi snakker om, hverken Jarvan eller Rek'Sai. Blev faktisk bandet. Øger Timo ban. Øger Timo, det er nogle specielle bands. Men det kan også være, at Swag bare tænker, doesn't give a fuck. Ja, 100p, det er overlegenhed der. Der har vi så en Jarvan jo. Og en set igen. Ja. Hvem var det, der var midt sidst? Det var Maxilol, der spillede det lige sidst over for DoQ og Janna. Okay. Og han havde jo store problemer derinde, primært på grund af Hercules. Som han selv sagde lige efterfølgende, da vi mødte ham. Jeg havde næsten helt dårligt med det. Ja, det var lidt synd for Janna. Han kunne ikke ramme. Vi har faktisk en urintrollen igen på sin volleybær. Vi snakkede om det sidste gang. Du siger, at han er direkte skrald i jungle. Jeg må indrømme, jeg har aldrig spillet... nu ser vi så en Jax i stedet for. Og så tilbage til volleybær. Man skal aldrig nogensinde snakke om, hvad der bliver valgt. Nej, det skal man godt nok ikke. Ja, det er ret nok, så lærer jeg det. Jeg skal ikke snakke om, hvad der bliver valgt. I fix for, at de er blevet logget ind, og der bliver han så logget ind. Urintrollen på urintrollen. Igen. Altså, han vinder på navnet. Det gør han. Men jeg tror simpelthen, det er fordi, at det er hans mest komfortable champion, og det skal man også tage med nogle gange. Helt sikkert. Det er, hvis det er sådan, du har spillet de der 300-400 kampe, og du har spillet ham i solo queue, så skal du spille ham her helt sikkert. Ja. Vi ser en Lucian med en Thresh. Rigtig god kombo der. Vi har faktisk ikke set så mange Graves. Og Graves jo, som er næsten top 1 meta ADC. Graves Severe, det er virkelig flavor of the month lige nu, vil jeg sige. Det ser vi rigtig, rigtig meget. Diana er også en rigtig god support. Helt vildt, og begge de to passer sindssygt godt sammen med. Lad os nu se. Og vil sige faktisk, at vandkanden var jo faktisk support sidste gang på Thresh. Og der har de faktisk byttet roller, de to. De kan nu også swap. De kan nu også swap nu. Helt sikkert, det kan godt være, de gør det. Han har stadig Exhausten, som viser lidt, at han stadig er supportspiller. Men lad os nu se. Det er nok, de holder de samme roller. Vi ser en Hecarim på Hercules. Ja. Også en god jungler. De er en yndlingsjungler. Den her season. Personligt mig, yndlingsjungler. Jeg tror dog, det bliver et swap. Jeg tror, det bliver Jarvan jungle og Hecarim i top igen. Ja, okay. Egentlig fordi, at det lød til, at Henning ikke normalt spiller top. Han spiller også selv jungle, men de har givet den til Hercules. Og en af hans komfortable champions er Hecarim, og det virkede for ham sidste gang i toppen. Han formåede at trade over mod Darius, som vi egentlig havde spået, var en svær lane, sådan rent duelleringsmæssigt. Og midgame, han var god til at bare komme løvende ind lige pludselig ind i en lane. Han var og så bare, rigtig god til at... Han roamede rigtig meget, også nede i botten faktisk. In the bot kom han rigtig godt ind. Rigtig godt ind i botten. Kan man sige. Det var rigtig godt. Hans roam var rigtig godt. Vi ser faktisk LeBlanc midt også her. LeBlanc, som jeg hader at spille imod. Hun er det værste. Jeg kan ikke lide hendes burst, er simpelthen så vildt. Så vil jeg helst spille muset. En champion, der er lidt sjovt stadie nu, personligt, for før så vi jo rigtig meget Death by Grass på hende, som netop er blevet fjernet, og vi ser rigtig mange eksperimentere med builds lige nu. Trinity Force, LeBlanc er der begyndt at se, simpelthen for stadigvæk have et godt poke, men sådan lidt mere
poker dig igen, og så venter jeg lige 10 sekunder, og så poker jeg dig igen, og du kan ikke rigtig gøre noget imod det. Men lad os nu se, det kunne sagtens, hvis det er midlane, typisk bare fuld skrald AP, igen det her med, hop ind og burst en eller anden. Og jeg prøver lige, om jeg kan finde noget lys og smide ovenpå os, fordi vi er faktisk lidt halvmørke på kameraet, så jeg er lige 1 minut. Men ja, LeBlanc stadigvæk en champion, der kan burst. Skal ind og have i backlinen og have fat i enten Maxilol eller dræberen på Severe. Severe er svær at burst netop på grund af det her spell shield. Der er jo netop kommet patchen i går, som gør, at det her spell shield, som virker lidt uintentionelt førhen, nu virker lidt mere efter hensigten. Før blokkede den altså væsentligt mere damage, end den egentlig skulle. Både auto-attacks, der var i det øjeblik, at spillet blev poppet, men det burde at være up-to-date nu. Men ja, Severe skal have de her spell shields on point, specielt på Death Sentences og LeBlanc, når man kommer tæt på. Det pick, vi kan snakke om nu, Sion top. Endnu en okay brawler, har ikke så meget damage output, bliver væsentligt tanky i lanen, og generelt har et meget HP-baseret build. Så jeg tror ikke, det bliver ham, der er den mest offensive i lanen. Han er mere også skal prøve at se, om han kan skabe nogle situationer, hvor han kan roam og være den her frontline i teamfight. Så de har sådan en habil frontline hos gutter nu. De har Volibear, hvis han formår at bygge tank i det her game. De har Sion, der kan bygge tank. Så en god frontline for deres vedkommende. Og igen, det er Keynote, der skal carry. Han spillede fint på Wayne sidste gang, men det var altså lidt ude af hans hænder til sidst, da det hele det var gået syd. Og det faktum, at Wayne er den her gode late game, eller mid-late game carry, fungerer så ikke så godt, at holdet er så langt bagud. Lucian lidt mere en offensiv AD carry, en der lidt mere har lyst til at trade lane og sådan noget der. Og så kan Kino måske få lidt af hans kunde til at vise det mere. Det er meget bedre lys. Vi fik lige, jeg lånte lige Brian fra Danmarks Lys her. Han ligger og sover på vores luftmadras, så nu bytter vi lige. Noget for noget. Så vi har lidt, vi fik lige lidt lys på kameraet. Det man vinder. Førstepladsen i det her, det er 5 muse, som, og så er det en 50 slot mumble, tror jeg, ja, det mener jeg kan huske. I 3 måneder. Andenpladsen, det er musemotter, og en 30 slot mumble. Og tredjepladsen, det er så 5 sportstasker, og en 20 slot mumble. I kan se alle de her informationer inde på www.lanfesten.dk. Der er alle turneringsinformationer i de forskellige, der er både Hearthstone, CS og lidt af hvert. Så der kan I se det hele inde. Også I kan se brackets, hvordan det fungerer, men kort opsummering er, det her det er upper bracket final, betydende vinderen af den her best of 3 kommer direkte i grand final, som er så mod et lower bracket hold, som har gået hele vejen op igennem lower bracket. Og det kan enten være holdet her, der bliver slået ned, som har deres sidste mulighed, eller det hold, de skal komme til at spille over for dem. Helt sikkert. Og så er det jo sådan, at dem, der vinder lower bracket, de er fra starten af bagud med en enkelt. Ja. Så de skal vinde 3. Eller de skal vinde 2, undskyld, så har de faktisk, så vinder de jo hele, så vinder de musen og alt det der hejs. Lige præcis. Alright. Jo. Det kan jeg lige gøre. Jeg får lige at vide, at jeg skal mute min Facebook. Sådan er. Så er den muted. Så fyrer vi lige den der op igen, og så går vi sådan der. Yay. Og så lige sådan der, så er vi ved at være klar. Tror du, vi kommer til at se den samme aggression over for Volibear? Han var under pres allerede for level 1 af. Kom godt ud af det, vil jeg sige, men han er en jungler, der er nem at presse. Tror du, Hercules han udnytter det samme igen? Det er svært at sige. Nu vil sige, det lykkedes jo ikke for ham sidste gang. Det kan også være, at de tænker, at de har simpelthen så meget... altså, de er allerede deep. Og smider en deep ward ved golems der. Det kan være, at Team Swag, de gør det. De tænker, okay, vi har faktisk vundet en. Og du tænker med den sikre tilgang?
Nej, jeg tænker modsat. Jeg tænker, nu prøver de nogle vanvittige plays her. Det håber jeg i hvert fald lidt, fordi så bliver det mere spændende cast for os to i hvert fald. Men lad os nu se, det kan også være, de bare kører den sikkert. Altså, det vil jeg da personligt gøre. Men de var jo meget overlegen i sidste spil, så det kan være, at... Jeg kan godt lide Warden hernede. Sikrer sig, at modstanderne ikke kan få lov at starte her uden problemer med de her golems. Og de står så allerede positioneret klar til at lave et mini-invade. Vi har faktisk et byt her, top og bot. Lige præcis. Lane swap kommer ud. Egentlig fra Guddas side af. Har ikke lyst til at stå i den her matchmaking. Og de har så ikke fået informationen omkring det her lane swap endnu. Hercules i offensiven. Rigtig meget. Rigtig meget. Og de har faktisk... De ved ikke, han er der. Men det faktum, at det nu er et lane swap, der gør, at de skal mod en enkelt spiller. Der kommer Smite, det er så Hercules, der får den. Det betyder, at Unitrollen den her gang er fortsat til at være bagud fra start af. Det var et turn, der modsat sidste gang, hvor Hercules faktisk kom bagud. Nu går han bare direkte til Smite og løber den vej, og det er sådan, man skal gøre det. Lige præcis. Nu fik han retalieret en lille smule. Kan gå retur til sin rød. Tage den uden problemer. Ja, tak for sidst, Oliver. Og nu skal vi jo se, hvordan lane swap. Lane swap er altid lidt specielt, fordi det kræver modspilleren til at reagere på det her efter et par minutter. Der er masser af forskellige taktikker. Hvem tror du, det er bedst for? Er det bedst for sejren, eller er det bedst for Hackrim at spille mod de her ADC support? Jeg vil faktisk sige, at det nok er bedst for Sion. Jeg tror, han er lidt mere komfortabel og farme under turret. Hecarim er ikke super fantastisk under sit eget tårn. Har sin Q ligesom til at farme lidt med. Men jeg tror simpelthen, de frygtede den der Sivir Janna botlane så meget, at de gerne vil have lavet lane swappet. Sion er faktisk i problemer. Han mister rigtig meget liv derunder. Ja, det handler om, at de skal være opmærksom på det punkt, der kommer, og de skal farme defensivt. Henning føler sig ikke ukomfortabel, men han har altså også Hercules deroppe. Jeg tror ikke, han forsøger på et gank. Han forsøger bare at sørge for, at de kan få den CS. Vælger faktisk at initiate. Keynote. Tager rigtig meget skade. Bliver slået af rød buff. Vælger at benytte sig af healen. Og nu vender de altså på landboet. Han er lidt bedre placeret. Får faktisk baitet exhausten nu. Skal nok bakke ud, da Henning begynder at tage en del damage play faktisk. Forcer flashen for Henning. Og retur med ham. Men et okay forsøg. De får taget en exhaust for en flash og en heal. Så en enkelt flash brand for to andre sammen, der abilities. Mellemtiden midlane. En god trade her. Solo Q igen. Kan komme hurtigt ind og hurtigt ud igen. Hun er LeBlanc. Hun skal bare fjernes fra ligaen. Hun er så provokerende at spille imod, fordi hun kan det der. Altså, man kan så sige, sejren, netop det der skete lige nu, jo sejren mod Sivir. Hun har sit spelshield, og hun får mana hver gang. Hun har meget mere sustain mod en, der tager det cast time, han har. Hun har masser af tid til lige at poppe sit spelshield, der hvilket gør, at hun kan blive i lane noget længere tid. Ja. Han skal ikke forsøge så meget at harass på den måde. Han skal have den fokus på minions, som han kan lige nu. Men de ligger meget ind til farm. 7-8, det er ikke en stor forskel. Dræberen dog lidt foran, som rent TS-mæssigt. Det er også meget vigtigt, hvor meget pres der kommer på de respektive tårne. Lige nu er det på godt 60% nede i bunden, og oppe i toppen er der stadigvæk kun 95. Så det er helt klart en win-situation det her for Swag-drengene, at de kan lægge lidt mere pres på tårnen. Helt sikkert. Volibear, nu var han så lige før, nu fik Jarfor lige nogle creep kills, men han er faktisk med. Han er et level bagud, men ellers, altså han mister frøen, og han er faktisk lige så stille og roligt på vej tilbage. Ser vi et kill? De forsøger i hvert fald på det. Jeg skal huske Sions passiv i de her situationer. Han er farlig at dive, netop fordi han pludselig så kommer han tilbage og får altså et kill retur. Måske 2, hvis de virkelig overextender. Du nævner det her med, at Volibear er med, og jo, han er tæt på at være med i levels, men det er faktisk, at han ikke har været ude i lanes endnu. Han har ikke hjulpet i de her lane-situationer, og det har Jarvan altså allerede gjort. Hercules har været på besøg i toppen. Så ser vi her, vi ser en Jarfor, der faktisk finder Volibear her. Han har set ham. Unitrollen fuldstændig uvidende her. Han har rød buff, Uni, men bliver så initiated på nu, og Maxi er rigtig, rigtig god til at følge op. De har burst til. Ignite'en kommer, så der er ikke så meget heal fra Unitrollens side af, men den holder ham altså lige i vandskorpen. Flash fra Hercules. Flag and drag fra Hercules. Kommer stille og roligt væk derfra med et enkelt third hit. Velspillende, velkoordineret, og det er lige det aller sidste spidsen af spydet, der rammer Volibear. Det tæller også, når det bare er spidsen, jo. Ja. Wow. Det var godt spillet. Det var eddermame kun lige den sidste millimeter af det spyd, der ramte Volibear der. Der kommer initiated. Det er endnu tårnet.
Så hurtigt ud igen for Maxi. For poppet den passiv fra LB. LeBlanc, ja. Det faktum, at Maxi, han har ikke sin Ignite. Det har Solo Q. Det skal han måske prøve at udnytte. Og det er måske også det, der gør, at Zed vælger at bakke ud nu. Hvis der kommer et hurtigt burst fra Solo Q på LB, så kunne han måske få lov at skaffe sig et eget kill igen. Men det er ikke tilfældet, at de bakker begge to retur. Kan vi lige gå bort her? Hvad sker der her? Jeg synes, Sejren har gik en lille smule langt fremad lige pludselig, og der er faktisk ikke nogen til at hjælpe ham. Nej, okay. Ja, lidt stadig han er blevet forcet tilbage, simpelthen, fordi han mistede rigtig meget liv lige på et tidspunkt. Hvor Hakerim faktisk, han var tilbage, og jeg får diver. Forsøg igen på at fange Keynote, men de vælger altså at skifte til Lambo i stedet for. Har god damage, de har den røde buff til at slå ham. Endnu en gang Exhausten, der netop er kommet op, og det ser ud som om, at Lambo kan få gå for det. Kan Hercules få en enkelt EQ-kombination, men her Volibear pludselig ud af det blå. Rigtig, rigtig god disengage fra Hercules, der sikrer sig, at Unitrollen han ikke kan få et godt initiate, men forsøger sig stadigvæk at komme offensiv. Her er Death Sentence. Hercules i store problemer og bliver afsluttet af Unitrollen, og sikrer sig så endelig, at han får lov at vise sig lidt på mappet, og sikrer sig altså et kill i top lane til ham selv. Og, rigtig godt spillet af hvad hedder det, Akutar 17. Der er et dive der. Der er dive fra Henning. Forsøger han får faktisk det første kill. Han redder tårnet indtil videre. Keynote kan dog afslutte den, men udmærket beslutning af Henning. Ja, det må man sige. Det var risky. Det gav noget. Det var Ulter, han redder faktisk tårnet. Lad os nu se, nu bliver han nødt til at gå B, så må ikke de mister top tower nu. Ja. Jeg tror, Landbo spillede den lille bitte smule forkert. Jeg tror, han troede, han havde turret aggro, så han begyndte bare at løbe. Ja. Det han skulle have gjort, det var simpelthen at sikre sig en flay, og kunne sørge for, at Volibear ikke ville blive dræbt på den måde, han gjorde. Så der røg top tower. Der røg top tårnet. Det er det første tårn i gamet, og de er altså noget bedre med den her gang. Sige, det er flere tårn, end de fik sidste gang. Ja. Fik de ikke en? Fik de et tårn? Jeg tror, de fik et enkelt. De fik et enkelt tårn. Lige så mange som sidste gang. Men ja, gode tendenser den her gang, og forfriskende at se, at vi har en meget tættere guldplacering. Vi ser her begge af det ser ligger close. 60-61, begge to BF. Og 27-27, to toplaners, selvom de har været hver deres lane. Det har været rigtig, rigtig tæt. Men man kan se allerede nu, Hercules er 10 creep kills foran Winter. Han er allerede ved at trække fra. Sidste gang der så vi, der havde han 60 flere CS end Volibear her. Og det er en kunst at kunne lægge pres på lanes, men sørge for at holde sin farm effektivt. Og der er mange, der gør det, inklusive mig selv. Rigtig god til at sige, okay, jeg lægger ekstremt meget pres på lanes. Jeg har kun 20 CS. Ja. Eller omvendt, jeg farmer alt for meget og får ikke lagt væk på pres. Har de set Hakerim? De har ikke set Hakerim. Death Sentence bliver denied, og nu er de altså store problemer. Keynote er den første, der bliver fanget. God Lantern for hans vedkommende, men han er altså ikke langt nok at komme væk. For initiated her på dræberen. Men jeg tror ikke, Urintroll, han har skaden til det. Han er tanky nok. Rigtig godt uld fra Janna, der redder Sivir der, og får faktisk skubbet Urintrollen væk fra dræberen. Det var velspillende af dem alle sammen, og også det faktum, at Sivir får opwalket stille og roligt væk fra Volibear, holder ham i en arms længde, selvfølgelig med hjælp fra Janna der. Og ultimate i midten fra Maxi, bakker stille og roligt ud. Hvad fint skal du vælge, Høg? Det var den rigtige, han fik ignited, så det ud som om Zed der til sidst, så. Men han fik sit assist derfor. I'm Jarvan, I'm helping. Ja. Men godt at han får igniten ned før de her to. Det er det, man ser en gang imellem så. Jeg kan bare ignite, hvem er det af dem? Men får også det her kill næsten. LeBlanc er træls, hun skader så meget. Hun har sit passiv, som altså bare er også træls. Hvis du er god til det, så kan du æde med Duke med det der. Så det er meget, meget vigtigt at starte med at smide ignite på, selvom du ikke er sikker på at få killet, især når det er sådan som LeBlanc. Og lige så meget som vi har rost blothold lige nu, lige så meget de kom bagud de sidste par minutter. Kan måske fange Hercules her. Forsøg på initiate. Han har altså mulighed for at disengage, og det runder måske op for dragen. Nu har vi en Sejren, der lige pludselig er hernede, og vi har en LeBlanc, der er på vej. De er alle 5 omkring. Jacob har dog TP. Han står i basen. Han TP'er nu. Har han homeguard? Det har han! Han kommer stormen ind i midten. Får ikke rigtig initiated. Først her kommer ultimaten, men de får så taget Unitrollen. Og det er ham, der skal smite. Keynote er exhausted i mellemtiden, og de er så virkelig på retræte lige her. Du kører den første, der er poppet. Han har sin passiv. Kunne måske gøre et eller andet. Løber vildt efter Hercules i siden, og får så ikke fange ham, så er han bare på minimal HP. Og det er jo pludselig en 4-0. Wow, det var en kanon fight, selvom Henning fik en lidt mystisk initiativ. Han stod lidt stille derinde. Han gik ind og blev stunnet. Okay. Han løb direkte ind og blev stunnet, og så kom hans ult først, da han faktisk stod inde midt i det hele. Han skulle lige have ultet måske halvt over muren ind til dragen i stedet for. Men
Det kunne næsten ikke gå meget bedre. Det kunne det ikke. De fik fjernet den farligste spiller der, som faktisk er Volibear, fordi de også vil sikre dragen. Nemlig. Og efter det kunne de hurtigt vinde. Han er kun level 5. Hercules igen level 7. Han er ekstremt langt bagud, og det er ulempen ved ham i junglen. Han falder bare hurtigt bagud. Kan vi lige få fjernet chatten måske? Ja. Lidt bander fra Volibear. Det synes jeg, han tager det med et smil i det mindste. Nok. Ja. Det var et godt engage fra rådet der. De havde helt sikkert snakket sammen om, at der var TP'en, der skulle komme det her engage fra Hecarim, og han har Homeguard, hvilket bare gør, han er endnu mere træls. Og her har vi lidt en omvendt situation, vi havde sidste game. Det er Swag, der har teamfight-kombinationen, sådan rent karaktermæssigt, og hvor rødt hold, de har det modsatte. Her, ultimaten poppet fra Sivir, de har rigtig bare movement speed. God death sentence sikrer sig, at Keynote får lidt mellemrum, men jeg tror altså ikke, jeg kommer væk derfra. Cataclysm forsøger at tage Lantern, men kommer altså kun halvvejs. Og en god tornado sikrer sig, at Landbo, han er i problemer. Popper ultimaten her, den skulle måske have brugt tidligere for at restere det igen. Fane Flash for Hercules! Det betyder altså, at de ikke kan fortsætte der. Kan du høre mig, Hercules? Du fan-flashede. Men Landbo er så stadigvæk store problemer. Flash og slow for vandkanden. Dræberen sikrer sig endnu et kill lige nu. Han er 5-0 på Sivir. Det er en Sivir, der kommer til at gøre rigtig, rigtig træls. Og den der combo, de har med hans Homeguard, med Sivirs ult lige pludselig, og så har vi også en Jarfor, der kan komme rigtig hurtigt ind og bruge sit Castle. Det bliver så træls. Der er ved en lille smule der. Ja, det bliver presset lige nu. De ved endnu en gang, at okay, vi får en LV1, vi får en turret, vi får en drager. For en 8.000 guld. Vi er super stærke lige nu. Og det er også derfor, de går offensivt alle steder. De giver sig ikke noget pusterum. Der sker ingenting. Han har brugt alle sine skills på ham, og han har ikke mistet noget liv endnu. Lige præcis. Og det er altså to champions, der kun har bygget defensive items. Ja. Det er armor og health, der er for begge to. Så damage output kommer fra abilities, og det her konstante spam med Q, og han står og svinger med kæppen, eller spyd, eller hvad det er. Ja, jeg skal kalde det kæppen. Ja, det er altså rigtig meget damage over for sig. Jeg kan godt se ham bygge et eller andet offensive item. En Sheen, altså så fed på Hecarim. Det giver ham hver gang han bruger sin Q, har han altså ekstra auto-attack, det giver damage. Men okay, han kommer i midten nu på besøg endnu en gang på Keynote. Han får altså rigtig godt juke, så han ikke bliver skubbet modsat vej. Men nu er Maxilol her altså også. The Culling kommer ud fra Keynote, giver rigtig, rigtig meget skaderetur. Så sørger for, at de ikke rigtig chaser. Men Hercules er til stede på fange Cataclysm. Giver ham det første kill. Keynote. En tur med Lantern. Forsvinder ikke med Lantern. Ja. Men stadigvæk 2 kills. Helt sikkert 2 kills der igen. Og vi så, Zed går direkte i face på LeBlanc. Kom faktisk ret low, fordi at urintrollen åbenbart, altså han går ind faktisk og prøver at tage sæt der, og det er jo det, han skal gøre. Altså med det samme, der er nogen, der flyver på LeBlanc og eller Keynote, så skal han ind og flippe dem. Ja. Men ja, det er hårdt, når man ikke er tænkt nok til det. Det var close på Landbo, der han kommer tilbage med 1 millimeter HP. Skynder sig recall, det vil Hercules ikke noget af. Han bruger begge sine abilities til at komme tæt på ham, så har han altså ikke noget andet auto-attacks. Og så er det så nemt bare lige at... Ja, lige, især med tower damage også. Ja. Dræberen her får besøg af 3 mand. Det burde at være et klassekill det her. Unitrollen, han skal have fart på nu. Duke's første ultimate her, flippet efterfølgende. Dræberen er i store problemer, han har ikke mere mana, han har ikke noget spell shield. Og shutdown. På en Sivir. Det var Sivirs første death 6-1-3. Ja, han havde ikke lige fået memoen om, at vi recaller altså nu. Resten var i basen. Det er det klassiske AD carry ved farm så meget som muligt, men det koster ham altså livet nu. Men det er en ris i lakken, der står stadigvæk 13-3, og Hecarim i mellemtiden, fordi de har brugt 4 eller 5 mand i midten, kan altså pushe det her top turret endeligt. Der har han ikke været så meget på besøg nu. Altså, det ved ikke, jeg kunne faktisk bedre lide den gamle sejr. Kunne du det? Ja, det kunne jeg. Ja, altså, han er pænere, men jeg kunne bedre lide ham i gamle dage. Okay. Som AP-sejren, eller hvad med det der? Ja. Det var simpelthen sjovt. Hans stun var fed, og kom bolden hen. Puff! Men det var, ham kunne jeg bedre lide, men ja. Hans ultimate er stadig. Ja, altså, ja, helt sikkert. Vidste du faktisk, der er en bug lige nu med ham, at hvis du trykker på H, det er en command, der betyder hold, så din champion ikke gør noget. Ja. Hvis du spammer den, så stopper han, mens han er i sin ulti, så kan du styre ham. Så går du sådan noget rundt og... Nice! Ja. Men så ved 520 mennesker også, det næste gang, de skal ind og spille sejren. Spille sejren i solo queue. Bare hammer H, og så ult, og så kan du styre, hvor han skal løbe hen. Initiate helt i baglinjen, hurtigt på Keynote. Jeg tror, han har damage nok til at poppe ham. Det er desværre ikke. Men Ninja-stjernen, The Shuriken,
Helt ned på hans living at Janna, det der. Det er altså rigtig godt spillet. Sørg for at holde 3 mand på afstand og sikre sig en og her kommer Hercules endnu en gang. Men igen. Kun lige ind og kigge. Heading! Det er deep! Ned i baglinjen. Det er så supporten, han går efter. Det er super, super risky. Selvom han får et kill, så tror jeg ikke, det her det er værd for ham. Når flash ud kommer faktisk væk, og får faktisk baitet modspilleren nu. Urintrollen er den første, der ryger. Badekarret er nede, så Duke er jo nødt til at flash væk derfra. Og endnu en gang. De kan tillade sig at være super offensiv og faktisk lave en masse små fejl. Dive en efter en. Ja, altså det var det samme, vi så Hercules gjorde lige før. Hoppe ind, bare gå efter killet, fordi... Altså 3.15. Foran med 10.000 guld nu, 11.000. Ja. Så er det fandme lige meget. Altså, så kan de sgu lige så godt prøve at spille nogle vanvittige plays. Ja. Og det første indetørt ryger nu. Pengeskoven på dragen blot 5 sekunder før den spawner. De har altså styr på mappet lige nu. Der er ikke nogen objekter, der bliver efterladt. De er også begyndt at have styr på modstanderens jungle, og det er også en af de vigtige ting, når man er så meget i offensiven. Have nogle dybe wards, kontrollere modstanderens rød og blå, golems og de andre ting også for den sags skyld. Og så sørge for, at du bliver bare sultet. Det eneste du har, det er de minions, der kommer i lanen, og dem skal du lige pludselig være en 3-4 stykker om at dele sig. Jeg kan også sige, altså vandkanden på Janna, hold da op, hun spiller godt. Yeah. Hendes ult bliver poppet på de helt rigtige tidspunkter. Vi så det nede i botten, da de prøvede at ganke med volley. Der skubbede han dem ikke, der fik de 2 kills. Vi så det her den her gang, hvor Zed kommer ind, og hun redder Zed, fordi hun får skubbet væk der, og det var faktisk Shurikens, der dræbte, modspilleren. Ja, modspilleren. Jeg vil lige huske. Ja. Men ja, lige præcis, det er sådan lidt, det er lige præcis det, en support skal. Det er ikke en, man snakker højt om og sådan noget, men i baggrunden, bare for det hele til at fungere. Hendes 9 assist altså siger det hele jo, det er jo rigtig godt spillet. Og et enkelt kill. Og et enkelt kill. I 75%. God kill anticipation. Men igen ser vi her, igen ser jeg 4 boots, altså er det sen? Har ikke boots på nogen af holdene. Altså igen, først nu kan Lucian færdiggøre sin Infinity Edge, og det er altid hans første core item er vigtigst, og det er det, han er gået efter. Det var solo queue det her. Overlever lige præcis. Pop en pot. Ja. Det var altså mikromalt. Men er det ikke det, man går efter? Jeg har altid troet, at for eksempel på Circus, attack speeden. Fordi det er ikke så mange stats. Jeg troede, den scalede bedre kontra prisen nemlig. Den koster jo, hvad er det, 450 for attack speeden, og så 225 for bootsene. Det, der er vigtigt, specielt for AD Carries, det er at spille efter et damage spike. Det vil sige, Infinity Edge er dit første damage spike. Static Shift er dit næste damage spike. Og de ting er vigtigere. Et par sko giver dig ikke et spike i, at du lige pludselig bliver stærk. Så det er altså vigtigt for Keynote. Hvis han ikke har færdiggjort sit Infinity Edge nu, han har ikke givet noget damage, og så vil han slet ikke være med. Og han er altså virkelig, han har ingen penge, så han har ikke råd til det. Det er farligt det her! Dræberen får et godt spell shield, men der er altså stadigvæk 3 personer. Og den passive for Volibear. Det var lige, der døde 3 bot der, mens vi så og snakkede boots. Og det er endnu en gang dræberen, der overextender. Og det er bare cocky. Altså det er jo, de kan og så badekarret. Det er, de kan godt tillade sig at spille på den her måde. De ved, de er foran. Så det kan de lige så godt. Hvem vinder den her? Okay, ultien var der fra Maxi. Pas du på, ikke gå offensivt! Ingen grund til det! Nu kommer den passive! Han skulle nok være død! Maxi! Shutdown! Det var din egen skyld, mate. Jeg tror, han havde fået ham, men det var han måske i tvivl om. Ja. Så, okay. 1 for 1. Men stadigvæk shutdown, 500. Helt sikkert, det gav sejren et bonus i guld, det der. Ja. Så de sidste 3 minutter har i princippet ikke ændret så meget. Stadigvæk den samme guldføring, men stadigvæk det samme pres, der er hele tiden på Blåhold. Ja, det er 20 minutter inde i spillet nu her. Vi skal se nogle rigtig gode plays fra Blåhold. De skal ikke lede efter teamfightsene. De har ikke den samme, det samme, de kan stå og gøre. De har en Volibear, der kan engage, men hans engage er ikke så godt. De andre har simpelthen Hackrim, Jafar og så Sivirs ult jo, som bare kan pølle dem. Så de skal begynde at lede efter piksene ude i junglen. Ja. Ja, puha. Det er aldrig sjovt at være bagud i den her stil. Man vil rigtig gerne initiate, som her for eksempel. Men rammer en minion i stedet for. Og så er man altså i store problemer lige pludselig. En lille smule minion-blokke, men Hercules er altså stadig i nærheden. Trold noget problemer. Han popper sin ultimate, forsøger at give så meget damage han kan. Giver også en del, men altså igen, ikke tanky nok til her. Flash frem! Flash frem i ult. Sevilla var ligeglad. Køligt nok. Direkte ind i 6900 Kolding. Og får altså et kill der.
Du og Solo Q i toppen. Det ser ud som om, de pusher bare inhibitor turret nu her. Det kunne godt se ud som om, at de står og venter på en mini-wave. Jarvan tog også ind med shield fra Diana. Ja, det er ikke længe. Og der er død Hercules, så til turret. Ja. Må de nok hellere smutte en tur tilbage. Altså ikke nogen Sion ultimate, ikke rigtig noget initiate her, men Henning til gengæld, han vil rigtig gerne ind. Kommer hammerne på baglinjen. Og det er altså en Sivir med under halv liv, der går ind her. Så nødt til at bare gå ud endnu en gang, men igen, Max har været god til lige at fange ind i baggrunden. Vi har ikke rigtig set, fordi der er fokus på så mange andre ting. Forsøger faktisk offensivt igen. Living Shadow ind under tårnet. Kunne være, han stod her endnu en gang. God ulti for Janna! For Michaels efterfølgende, men det er altså ikke nok. Kommer selv lige præcis ud. Og nu skal... 304 crit fra Lucian der. Det var nok til lige at tage det sidste stykke health på... Havde han haft attack speed sko, så havde han ikke haft crit. Smart ass. Men ja, vi er enige nu. Alright, en 2 mod 2 i bunden. Dog duo Q. Ja, det er den der Sivir. Hun er uden mana. Det bliver svært at fange dem. Der er blevet spurgt et par gange, hvem der jeg sidder sammen med. En lille præsentation af ham med det større skæg end mit. Jernskaftet er hans navn. Han er caster, og han har gjort det en 500 gange. Ja, 2 år startede i sæson 2 eller sådan noget. Bare sådan hyggeligt sidde derhjemme. 360p's lagget casting hjemme fra min forældres ekstra værelse. Men har gjort det et par år. Har været til rigtig mange danske events. Og shoutcastet en PF. Ja. Copenhagen Games. Lidt forskelligt. Det er lidt sejt at skal sidde og shoutcaste med sådan en her. Jeg har prøvet det. Jeg har siddet og leget med det i går ved Cripix, og jeg har castet en kamp før til et meget mindre lag, hvor bare for sjov. Det gik okay. Det er lidt noget andet det her. Det er lidt en større scene at gøre det på. Det er lidt sjovere. Men ja, jernskaftet. Ja. Lige der. Men jeg har en kompetens. Du gør det eddermame godt. Holy shit. Til at trække, jeg ikke har gjort det før. Det er meget at skulle overskue, og det er en sjov vinkel lige pludselig at sidde og se tingene fra. Men altså, der er jo 2 måder at se det her på. Jernskaftet er mere, han kan skillsene, han kender championsene, han ved hvad der sker, han ved hvad de skal gøre for ligesom at komme frem i. Han kan sige, okay, de turtler for meget, de skal måske engage noget andet. Skal vi lige prøve der var lige dobbelt kill til set der, og de får en inhibiton. Jeg synes, at de får den første inhibitor nu. De har altså placeret sig fast nede i modstanderens base lige nu. Blå spiller meget bedre, end de gjorde sidste gang. Det gjorde de helt sikkert. Men igen, de faldt bagud omkring det her midgame, fordi det er bare sådan lidt ustruktureret. Jeg tror, de var lidt i tvivl om, hvad de skulle gøre, og de virker bare så velkoordineret swag til, at de udnytter de der bitte små muligheder, de har. Det er et marginalt spil, men... Altså... Og det var blå, der tog beslutningen om at skifte top og bot. Det var ikke måske den rigtige beslutning at gøre. De gik lige laning-fasen, vil jeg sige. De kom ud nogenlunde med den samme CS. Igen synes jeg, det var jungleren, der gjorde det store forskel. Volibear falder sig bagud. Men du kan også se CS'en på junglerne 48 mod 127. Altså Hercules, han er god i jungle. Det skal vi... Men Volibear har også et problem nu, at han vil ikke engang kunne gå ud og tage ulvene nu, fordi at det er lige for de dage varme. Jamen det er jo det. Altså, og de mangler de 2 inhibs der, så det er... Og hans største damage output, det er de der 10 ticks, der kommer af magic damage fra en Sunfrag Gabe. Og skal også være sød. Ja, selvfølgelig. Men altså, jeg synes, han spiller godt personligt. Han har lavet noget godt. Men jeg tror, det er simpelthen det faktum, han spiller Volibear. Og det har været en beslutning fra ham i Picks and Bans-fasen. Men havde han rigtig mange andre champs, han spillede dem, så tror jeg, det havde gået bedre for dem. Men